Og når jeg tæller ned fra 3, så vil I synge sangen, som om det var en opera. 3, 2, 1. Bare luk øjnene og sov. Lige præcis. Bare kom hen til mig. I vil stadigvæk være i hypnose. Vi har fødselsdagsbarnet her. Hvis du lige stiller lidt længere ned. Perfekt. Hvis I lige laver sådan en halvcirkel rundt om ham. Hvis I bare lukker øjnene og bliver stående, hvor I står, for I står fuldstændig fast. Tømret 3, 2, 1, sov. Bare bliv stående, bare bliv stående, bare bliv stående. I synker bare lige 50% dybere ned. 100% dybere ned, lige præcis. Lige om lidt, når jeg tæller ned fra 3, så vil I stille jer op. Og gå hen til fødselsdagsbarnet hoved. Men jo tættere I kommer på hans hoved, jo mere begynder det at ligne en krystalkugle. På 3, 2, 1. Bare begynder at gå hen mod fødselsdagsbarnet. Er nogen, der ser noget klart, der vil sige, hvad de ser? Trump, ja. Det er godt. Lige om lidt, når jeg tæller ned fra 3, så vil den der krystalkugle simpelthen bare ligne en mikrofon. På 3, 2, 1. Wow. Og I får simpelthen lyst til at gå hen og synge. Hvad hedder du? Hvad hedder du? Jakob. Og I går hen og synger, i dag er det Jakobs fødselsdag. 3, 2, 1. Og når jeg tæller ned fra 3, så vil I synge sangen, som om det var en opera. 3, 2, 1.